Hvad så derude alle sammen? Velkommen til episode 2 af den her Ole Werner til Dortmund-serie. Sidste episode, der fandt vi ud af, at han var fuldstændig hjernet, og han havde gjort det fuldstændig vanvittigt i Dortmund. Med kun 2 signings hentet ud over det materiale, han i forvejen havde. Som I kan se nu, så er jeg ved at køre anden sæson igennem, og I kan selvfølgelig holde øje med, hvad der sker. Men i så fald, så glæder jeg mig til at vise jer, hvordan og hvorledes det kommer til at se ud lige så snart, at sæsonen, den er simuleret færdig. Vi har fået simuleret anden sæson, og vi skal se, hvordan at Ole Werner har gjort det i Dortmund. Så vi går ind og søger på Bundesliga, og så ser vi lige forsvarende mestre, det blev FC Bayern. Men hvem vandt i år? Det var simpelthen Bayern, der vandt igen i år. Men sidste år, der kom Dortmund på en tredjepladsen med 70 point under Ole Werner. Nu er de på andenpladsen med 69 point. Så det vil sige, at han har faktisk gjort det bedre placeringsmæssigt end sidste år, men pointmæssigt dårligere. Lad os lige se her. Nu går vi lige ind og ser sådan, jeg kan se her, 21 kampe vundet, 6 uger gjort 7 tabte, 50-23 i mål lukket ind og mål scoret, målforskel på 27. Så det er egentlig ganske fint. Skal vi lige ind og se, om Ole Werner han er blevet bedre i nogen sted? Ja, det ser det ud til, at han er blevet en bedre manager, eftersom at han nu også er blevet 38 år gammel. Hvad ser vi så her? Slå ud af Köln i DFB-pokalens kvartfinale. Det er ikke i orden. Det synes jeg simpelthen ikke, det er. Jeg synes, det er til grin. I ligafasen blev han nummer 26 med 7 point. Det er ikke helt godt nok. Det er det altså ikke. Nej, det er simpelthen ikke godt nok. Men igen leverer han i ligaen, og det kan jeg faktisk godt lide. Fordi det er netop det, jeg synes, vi mangler nu. Det er, at vi præsterer godt i ligaen i en årrække, og så kan vi sgu altid komme i Champions League. Lad os se. Så han starter faktisk ud med at vinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Han starter faktisk ud med at vinde 7 kampe i streg. Og så taber han til Heidenheim, til Bayern og Juventus. Heidenheim-kampen er den eneste, jeg har stillet kritik af, fordi Bayern er et bedre hold, og Juventus er nok i sidste ende også bedre. 0-0 mod Villarreal, den skal vi fandme vinde. Vi har et bedre hold end dem. Hoffenheim 1-1, dem skal vi også slå. Dem er vi bedre end. Vi er også bedre end Wolfsburg, og Newcastle har vi også bevist, at vi ligesom kan slå. Det gjorde vi for et par sæsoner siden. Faktisk i sidste sæson, så dem skal vi også vinde imod. Lad os lige gå ind og se, hvilke nogle spillere han har hentet til. Han har simpelthen hentet Bisek. Det bliver Fribo glad for at se, når han ser den her video. Han er jo kæmpe AGF-fan, og han har jo været i GF. Faktisk en helt udmærket signing. Virkelig en god forsvarsspiller. Sindssygt højt niveau. Så har han hentet Lilian Brasilier. Faktisk en udmærket spiller. Jan Kutu er kommet til permanent, men det ved vi jo godt, det stod i hans kontrakt. Så også ud til, at han er blevet bedre. For fandme dejligt at se. Casemiro, egentlig en ganske fornuftig kant. Jeg kan så se, at han skifter til Köln. Så har de hentet Piccoli. Han er så udlejet til Hoffenheim, men jeg synes egentlig, at det er en fornuftig signing at gøre sig i. Han er eddernemlig god, og han har et højt niveau. Han skal nok komme til at bidrage med en masse mål. Kumbula synes jeg også er en meget spændende signing. Virkelig et højt niveau. Han har også Lee Sang-min. Okay, 21 år. Kantspiller. Ser rigtig fornuftig ud. Kan også være wingback, hvis det skulle være. Ganske fornuftig mand. Ivan Martinez. Ham er jeg ikke særlig stor fan af. Han ser ikke super god ud, og tror heller ikke, han bliver det. Så har de simpelthen hentet Ito over i Bayern München, og det er egentlig en godkendt signing, synes jeg. Han er satan ned med god. Han er så, kan jeg se, lejet, men må ikke, at der er en eller anden form for købsoption på det. Nej, det ser der faktisk ikke ud til, at der er. Og så henter vi jo selvfølgelig Van der Land her også. Også en spændende spiller, synes jeg. Har vi noget på ham? Jeg er valgfri fremtidig sum 25 millioner. Egentlig ganske okay, synes jeg. Så sælger vi ham her til Kaiserslautern. Ser egentlig ganske fornuftigt ud at sælge ham. Edvard Takseth, ham sælger vi også efter kun 9 kampe. Philippe Jomané, han er røget til... Fuck, han er blevet god. Fuck, han er da blevet vanvittig. Fanden laver han i Düsseldorf i anden Bundesliga med de stats der. Calvin Amadou. Okay, det er en region, kan jeg se. Håber, man har en anden tilbagekøbsklausul på ham. Har man det? Nej, det har man ikke. Det er fandme dumt, for han er satme god ham der. Og han er simpelthen blevet lejet ud til... Okay, valgfri fremtidig sum, så det er en, de gerne vil af med, faktisk.
Men jeg synes faktisk, at holdet det ser fornuftigt ud. Valdemar Anton vil gerne væk, ser det ud, så han er ædernemme eller sko. Gittens, han er utilfreds med mængden af spilletid, det forstår jeg godt. Men alt i alt, så synes jeg faktisk, at han har formået at løfte holdet. Jeg synes, han har formået at gøre holdet markant bedre, end det er. Jeg synes godt, at vi kan erklære, at Ole Werner, han vil være en spændende træner at få til Dortmund, og han vil helt klart også være en af de trænere, som vil kunne løfte niveauet i Bundesligaen. Han har ikke gjort det super godt i europæisk sammenhæng. Jo, han kom der til en kvartfinale i Europa League, hvor han blev slået ud af Porto, og så er han røget ud af ligafasen. Altså, han kom ikke videre fra ligafasen. Så alt i alt, så synes jeg, at vi står et sted nu, hvor vi godt kan erklære, at Ole Werner ud fra FM godt kan passe ind i Dortmund. Så jeg vil runde af herfra, og så vil jeg sige tusind tak, fordi I så med. Hvis I har et bedre bud på, hvem I synes, der skulle være træner i Dortmund, så smid det gerne lige ned i kommentaren. Ellers så kommer jeg til at lave en video med trænerkandidater og så videre, som jeg synes, der kunne være muligt, og hvorfor og sådan noget der. Indtil da, så ses vi bare i min næste video. Hej hej.